Jeg synes, at folk skal tage med til Sydafrika, fordi at de skal have en oplevelse, som man normalt ikke ville få herhjemme. Jeg synes, at folk skal tage med til rejsen til Sydafrika, fordi man får et andet perspektiv på livet. Ja. Man kan se, hvad for nogle rammer vi egentlig lever i, hvor trygge de rammer er. En oplevelse, som man kommer afsted i trygge rammer i. Jeg vil aldrig have taget til Sydafrika alene, men fordi at Brandbjerg er taget afsted på de vilkår, som de gør, så føler man, at det er en mega nice tur, hvor man får nogle oplevelser, man normalt ikke ville have fået. Det var helt vildt, og for eksempel den dag, hvor det virkelig blev kontrastfyldt, hvor man både besøgte Township, og så de helt rige menneskers område bagefter. Det er sådan noget, det sætter sig lidt i en. Ikke nødvendigvis på en dårlig måde, men bare sådan, okay, jeg føler mig klogere på, hvordan kulturer er forskellige, og hvordan historie betyder noget for det samfund, man lever i. Det blev en oplevelse rigere med den tur. Det var ikke så meget kulturschok, det var mere sådan en kulturberigelse på en måde. Det unikke ved turen er jo, at det ikke er så turistet, altså som det ellers ville være, hvis man tog afsted. Mm. Vi møder nogle folk, som vi aldrig ville have mødt ellers. Vi har mødt teenage-mødre og hørt hele deres livshistorie, og vi blev alle sammen helt vildt rørt. Husker specielt de der børn, der kommer og hiver fat i en, der vil lege med en og sådan noget. Det synes jeg var meget mere oplevelsesrigt. Ja. Og ikke noget, du ville have kunnet gøre ellers ved selv at tage afsted som turist. Ja, og det er bare svært at skrive i en turistbog. Ja, og det er også svært at finde andre steder, en mulighed for at opleve sådan noget andre steder, end lige på den her tur her. Ja, så der har vi været virkelig privilegerede og heldige, at vi har haft vores lærere, som kender Sydafrika og kunne give os de kontakter og det netværk, som det ligesom krævede. Før turen havde jeg faktisk glædet mig til at komme ned i solen og ligge på stranden og komme på safari, de der typiske turistting. Men jeg vil sige, det som jeg har taget med mig derfra, det er jo noget helt andet. Så man kan både værdsætte sit eget liv mere og sin egen hverdag, men man kan også se, hvordan andre folk lever. Man bliver rigere. Ja. Man får dannet nogle nye holdninger og nye perspektiver på livet og på sin hverdag, som man normalt ikke ville have fået, hvis man ikke tog afsted. Ja. Så derfor skal man helt klart tage afsted.